ud som om han lægger ud i et lige højt nok gear. Holder den længe på koblingen og ret hurtigt begynder den at miste omdrejninger og turbotryk. Og så er det Miraculix, den regerende Danmarksmester. Men de har ved flere stævner i år haft lidt problemer med at få Deutz-motoren til at holde. Især topstykker og ventiler har taget. Ja, så er der også udsolgt der. Det var ikke så godt for Rob van der Waal. Den gik op og pluffen en gang og fik en backfire i turboen. Det var jo ligesom vi kender det. Black Power i vanlig stil. God balance, forhjulene hængende. En halv meter over jorden har vi sådan en IO, som er bygget på metanol. Og denne gang gik det væsentligt bedre. Det blev ikke noget fuldbuld. Spørgsmålet er, om det rækker til et nyt træk. Jeg tror det ikke. Jeg tror, han ligger på de sidste meter i 80'erne. Og det giver ikke et andet forsøg. Det er nede ved det store overfladebehandlingsanlæg. UB 93976. Næste traktor på banen i kampen om BM-point. Med 52 point sammenlagt. Tredjeplads er det Bingo. Eisbær og Mike Simmons har godt nok malet deres valgtræ lidt alternativ. Turbotryk op i de 3 tryktrin, og vi nærmer os de 11-12 bar, når Bingo forlader hullerne. Jeg tror, den ondt, men det er et fuld fuld. 42 liters Packard V12.
løbpapirer fra Tyskland og fransk fra Tyskland. Forhåbentlig fundet en god slædegearing. Ja, fordi der er i hvert fald slet stå i gearing nu, og der er nok nogen, der får svært det. Next Sensation fra Holland gør klar. I Valtra kører der Julian Nguyen. Det her er det altså en Valtra fra Holland, som indikerer, at blæseren har målt op.